Goddag med dig. Hvad hedder du? For jeg hedder Sigurd. Det kan godt være, at du bliver drillet over i skolen, fordi du går i din søsters aflagte tøj, og fordi du har flætninger. Men det skal du slet ikke være ked af. Det er der nok så mange andre drenge, der gør. Men i dag, der skal jeg lære dig at lave en guitarskærer. Jeps, og så kan du spille i morgen. Allerførst, når vi skal lave en guitar, så skal vi bruge et stykke træ. Sådan et. Og så tager du en kniv, og så skærer du alt det væk, der ikke ligner en guitar. Simpelthen. Du starter fra en ende af, og slutter i den anden ende. Og alt det, der ikke ligner en guitar, det skærer du bare væk. Så har jeg jo selvfølgelig snydt lidt og lavet ind på forhånd. Det var børnetelefonen. Den må vi heller lige svare. Hallo, det er børnetelefonen. Du har nu 4 valgmuligheder. Hvis du bliver mobbet, tast 1. Hvis du bliver mobbet, tast 1. Hvis du bliver mobbet, så tast 1. Og bliver du mobbet, så tast 1. Sådan. Så var det. Du tager kniven. Du tager træet, og det kan faktisk være hvilket som helst stykke træ. Det kan lige så godt være en skabslåge, eller det kan være et stykke brænde, du har fundet ude i haven. Det eneste du skal gøre, er at skære alt det væk, der ikke ligner en guitar. Jeg har styrt lidt og lavet ind på forhånd. Sådan her ser den ud, når du er færdig. Og der kan du se, jeg har skåret alt det væk, der ikke ligner det. Sådan. Så gør man det, når man har lavet sin guitar. Så sætter du fingrene her, og næste gang sætter du den her. Kan du høre det? Det lyder rigtig, rigtig godt. Og så kan du lave din egen sang, og så er du godt i gang. Farvel og på gensyn.